Hej så sammen og velkommen til. I dag skal vi smage på en masse lækkert slik, som jeg har købt på min ferie ned igennem Europa. Så det vil sige, at det er både slik fra Frankrig, Tyskland og Belgien. Så det skal nok blive rigtig lækkert. Og jeg tænker, at vi starter ud med noget så lækkert som en sodavand med fræs, framboise, hindbær og jordbærsmag. Og det er altså en oasis sodavand. Så jeg tænker, at vi lige kigger på den. Jeg har så allieret mig med et fancy lille glas, som vi hælder lidt op i og ud over det hele. Altså, den lugter rigtig lækkert. Noget siger mig, at det ikke var en sodavand. For der er ikke noget brus i. Rigtig lækker saftevand, som smager af hindbær og jordbær, kan varmt anbefales. Men nu skal I ikke blot tro, at det hele er drikkevarer. Jeg har også allieret mig med en masse lækkert slik. For eksempel de her, som hedder... Ja, det der var nok mest hovedgrunden til, at jeg købte. Så dem skal vi have fået smagt på i dag. Det var i hvert fald planen, så jeg tænker, at jeg bare åbner. Og så ser vi, hvad de her... Aribole... Yes, det er så en smølf, åbenbart. Jeg krømmer også med en. Altså, jeg havde ret i, at de var sure, men andet smager de ikke af. De smager ikke af noget. Så har vi sådan nogle her. Det er et brûlé, som er noget cola slik af en art. Og det holder så hun bare til den 26.09.2017, så jeg behøver ikke at spise dem alle sammen på én gang. Der sidder en person bag kameraet, som også smager på alting, så hvis jeg falder død om, så falder han også død om, så er der ikke nogen, der opdager det. Nå, men lad os prøve at smage på det. Det ser sådan her ud. Og de lugter virkelig stærkt af sådan kanel. Cola med kanel måske. Ja, gode er de ikke. Ej! De er virkelig klæbrige. Og smager virkelig ikke af cola og virkelig ikke godt. Kan ikke anbefales. Så er vi nået til noget, jeg har glædet mig til. Og det er de her. Det er nogle knapper icepapirer. Jeg tror, det er vilde bær. Skal vi prøve at smage på sagerne? Virkelig dårlige vafler. Med frugtsmag. Det kan ikke være meningen, det her. Hva? Det kan ikke være meningen, det her. Altså, der er en mus, der står og spiser dem, så man må gå ud fra, at de skal spises. Eller de kan spises, ikke at de skal. Fandt du det her i kæledyrsafdelingen? Ja. Smager ikke frugt. Smager ikke noget. Smager ikke noget. Smager bare. Altså, man står tyk i en flytkasse. Altså, det gør vi jo også rigtig tit. Ja. Så er der nogen, de har en lidt interessant form. Skillet acid. Skillet acid? Ja. Skillet acid? Jeg tror, at det skulle forestille at være en knogle, men det ligner en tovejs enis, så... Jeg ved, hvad det er. Jeg går ud fra, at det er noget surt igen. Det har sådan en underlig konsistens, når man trykker på. Men det er også igen fra Frankrig, og jeg tror, at franskmænd har et eller andet med noget, der skal være surt eller et eller andet. Så det er sådan underlig blødt noget indeni. Mm. Så jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Om det er godt eller skidt. Nu har vi noget af det med det lidt federe navn. Det hedder Flexifiz. Så man må gå ud fra, at det er noget, der syder måske. Som siger fizz, når man putter det i munden, jeg ved det ikke. Jeg tror, man kender dem fra Danmark. De her røde nogen med noget surt på. De er okay. Nu er vi så nået til Willy Jup Extra Large. Og det går jeg ud fra af sådan nogle... Ja. Jeg tror, det er også noget surt igen. Nå, de ser sådan her ud, og de hedder åbenbart Extra Large. Så har franskmændene nogle meget lave standarder, kan man så sige. Det er virkelig det klammeste slik, jeg har smagt i dag. Det smager af opkast. The mother of fuck is fucking up with this. Det smager ikke godt, vel? Jo. Synes du det? Så er vi nået til de her, som er nogle, jeg købte i Belgien. Og det er sådan nogle købt fra en gadesælger. Det ligner lidt sådan noget sterin eller modellervoks eller et eller andet. Men man kunne se, at de var friske ved, at man kunne... De er ikke friske mere, til sin eller Og de smager sådan... Ej, det er mærkeligt. Ej, de smager ikke godt. Den røde smager i hvert fald ikke godt. Måske skulle man spise den friske. Har du spist den? De smager også dårligt friske. Jamen, du har spist inden. Dem alle sammen. De røde her smager ikke godt.
Så er det så heldigt, at der er nogle andre farver også. Der er også en gul her, som heller ikke smager godt. Jamen, det er jo så 5 euro ud af vinduet. Så har jeg 3 ting tilbage. Jeg har de her bundegård, og jeg tror, det er noget med nogle køer, og jeg tænker, I kan godt lide at kalde mig en ko, fordi jeg hedder Covetes. Så hvad er mere oplagt end at tage nogle bundegård? Så lad os prøve at smage på sagerne, og så håbe på, at vi ikke bliver forgiftet. Hvorfor skulle vi? Movetes. Det er det mærkeligste slik nogensinde. Jeg troede, det var sådan noget semi-hårdt, men det er bare sådan, når man lever på hinanden. Har en virkelig kunstig smag. Kan ikke anbefales. Så har vi sådan en blå krabat her. Den er ikke noget godt med sig. De kan ikke anbefales. Så har vi sådan en her lækker krabat. Nemlig en chokotof. Og dem har jeg smagt på før. De var okay. Så den har jeg set frem til under hele videoen faktisk. Det er sådan mere eller mindre en Mars-bar af udseende, ikke af smag. Så den kan varmt anbefales. Hvis I nogensinde kommer forbi Frankrig eller Belgien, så kan jeg have mulighed for at købe de her. Og de kan godt anbefales. Mere end noget andet af det her stykke. Og hvad kan man så lære af det? Chokolade vinder altid. Så er vi nået til det sidste ting på dagsordenen, som er en Pompoure Oasis. Det er endnu en af de her sodavand. Og det vil så sige, at den er med æble, hvis jeg ikke har taget meget fejl. Nu har jeg så ikke rigtig særlig meget styr på fransk. Den lugter af æble. Meget kraftigt. Og det ligner jo en urinprøve. Æblejuice. Og det ligner jo æblejuice. Så det er jo rigtig lækkert. Lad os prøve at smage på sagerne, og så håbe på, at vi ikke dør. Det er æblejuice. Det er æblejuice. Det er ingen andet at sige. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med. Så er der ikke så meget andet at sige, at vi ses næste gang. Hej hej.